Så er det blevet mandag, og vi er klar til at give den gas endnu noget sammen med jer. Og vi har lige haft de her to aktive hviledage, så jeg ved, at jeres kroppe burde være klar til lige at kunne give den gas endnu en uge. Og selvom I er ømme, så er det kun en god ting, fordi det er det, der gør, at vi kan mærke, at der sker noget i kroppen. Og så viser det også bare, at I har gjort det rigtigt, og at I har presset jer selv til jeres yderste. Så det skal vi gøre igen i dag. Giv den alt, hvad I overhovedet har. Og ellers, ja, en af de øvelser, vi skal igennem i dag, det er en øvelse, hvor at vi bruger en træningsbold. Hvis ikke I har en, så skal I ikke tænke, at I ikke kan være med, for det kan I sagtens. Vi viser altid et alternativ til, hvordan I kan lave øvelserne på en anden måde, hvis nu man ikke har redskaberne, eller hvis det er for hårdt med en bold for eksempel. Så bare giv den gas, se videoen, og så ellers ja, lad os komme i gang. Sekunder øvelsen bare, kan I alternativt komme ned her, røre gulvet, gå rundt på den her måde, og komme ned og røre her. Så på den måde kan I bruge øvelsen ned, og så kører I den ellers bare derudad, så hurtigt I overhovedet kan. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er rolling abs. Og til den øvelse, der skal vi bruge sådan en her træningsbold. Hvis ikke I har en, så viser jeg også et alternativ til, hvordan man kan lave den uden. Så det skal I ikke tænke på. Så det vi gør her, det er, at vi finder vores balance på bolden, fordi her er det super vigtigt, at vi spænder rigtig godt op i maven og spænder ballerne godt sammen. Så vi kommer herop og finder balancen. Vores hænder er placeret lige ned under skuldrene. Så gør vi det, at vi ruller ind her og kører knæene helt op til brystet, så langt op vi overhovedet kan. Så ruller vi tilbage, og sådan fortsætter vi ellers bare i vores helt eget tempo. Så hvis I ikke har en bold, eller hvis det er alt for hårdt at lave på en bold, kan I alternativt finde en overflade, f.eks. en sofa eller et bord. Placerer jeres fødder herop. Samme princip med at spænde rigtig godt op i kroppen, og så kører knæene stille og roligt skiftevis ind under kroppen og op til brystet. Igen, hvis det er for hårdt, kom helt ned på gulvet her, og så kører knæene ind under kroppen op til brystet. Så det er jeres alternativer, og I går bare så godt I kan. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en push-up med side dip. Og det er den, der så sådan her. Står her, laver en push-up, til står på siden, og laver en side dip, kommer ind til midten igen, laver en push-up her, til står på den anden side, og laver en side dip. Så, den her øvelse kører jeg bare i jeres helt eget tempo. Hvis det bliver for hårdt, kommer I ned på knæene, når I laver jeres push-up. I laver den bare så godt, som I overhovedet kan. Kommer ned, op på fødderne her, og twister om på siden, hvor fødderne de skal være placeret oven på hinanden. Alternativt kan I også sætte det ene ben bag ved det andet, for at få balancen for meget bedre. Så står I her. Så hvis det er lidt for hårdt at lave jeres side dip, kan I alternativt lige støtte med hånden her. Kom ned og røre, eller I kan også bare droppe side dippet, så bare twist op på siden her. Så ind til midten igen, og så op på den anden side. Så det er jeres alternativer, og den måde I kan gøre øvelsen en lille smule nemmere. Den sidste øvelse vi skal igennem i dag, det er pull-ups, og det er en rigtig god øvelse for ryggen. Så det vi gør, det er, at vi skal bruge et spisebord. Så kører vi ind under her, placerer vores hænder på hver side af pladen, kører ind under. Jo længere inde i jeres ben er, jo nemmere er det. Jo længere ude I har benene, jo hårdere er det. Så vi ligger her, spænder godt op i maven, skyder brystet op, hiver jer op hertil, og kører ned stille og roligt i jeres helt eget tempo. Så op og ned. Så det er den måde, jeg laver den øvelse på. Og hvis det er, at det bliver alt for hårdt, I prøver bare så godt, som I overhovedet kan, men hvis I har nogen omkring jer derhjemme, der kan hjælpe jer med eventuelt lige at støtte jer i ryggen, når I laver den her øvelse, så er det en rigtig god ting. Ellers prøv så godt I overhovedet kan. I kan alternativt også tage to stole og putte et kosteskaft imellem, eller hvad I nu har, som I kan bruge. Der er den også en lille smule nemmere. Men det kan I også gøre som et alternativ, også hvis I ikke lige har et kæmpe bord, I kan køre ind under på den her måde. Så ja,
prøv bare så godt, at du kan. Det er de fire øvelser, vi havde til i dag. Giv dem alt, hvad jeg overhovedet har. Prøv så godt, I kan. Og ellers så, ja, så ses vi bare igen i morgen, hvor vi har endnu en fantastisk workout klar til jer. Så selvom I er ømme, så bare giv dem alt, hvad I har.